tager du så, Kasper? I'm on vacation. Jeg tror, jeg tager en jæger eller et eller andet. Jakker. Eller skal, skal have en Aruni på. Ja, du må enten tage Aruni eller en med skjold. Aruni eller skjold. Og så sig lige, om du tager en med skjold. Jeg har valgt, så du kan bare kigge. Godt. Skal vi vide egentlig om hendes... Skal man prøve at spille med hendes skorpion? Nej, jeg skubber der en masse huller. Altså, jeg kunne lige til at sige, du behøver ikke at have brugt shotgun til at lave huller, det har jeg jo. Det gør jeg op ovenpå. Jeg løber rundt og laver alle de der rotationer og sådan noget. Ja, er jo i gang. Så jeg sætter et skjold, og så løber jeg min vej nemlig. Ja. Super. Hvad Philip? Hvad siger du? Men så husk at få lukket hatches. Tak. Ja, men det er fordi den her gang, der løber jeg faktisk. Secure the area, keep the bombs protected. Philip, kan du ikke bare lade folk om at lave de huller der? Han er godt i gang med at spille dig. Ej, han er i gang med spartle huller. Det var helt andet. Kasper, kan du springe dig? Ja. Located a bomb. Be ready for assault. I'll set up on base, Kasper. Bomb location compromised. Plan accordingly. Detect checking to insertion. I mean, by one in. Oh, hello. Be ready for hostile action. Ah, fuck. Transport one with one. De kommer også ind på nordsiden. Jeg tror, du har de bedre våben til lange distancer i stedet. Kommer også herovre, Nicolas, sydsiden. Ja, top vest. Vest også? Ja, top vest. Skyd efter mig. Jeg kan ikke helt holde dig her, hvor jeg sidder. Nå, nej. Der kommer en op af main stairs drengen op til jer. Så der er en open area lige nu. Ja. Der er to omkring main stairs, de er på vej ned, Kasper. Mhm. Kommer en ned i server nu. Twitch. Sofia står på main stairs. Sledge er halv liv i åben. Ja, fuck man, jeg kan høre den der. Fuck, jeg må skifte på. Hvor far? Hun ser dig. De har åbnet garage nu. Der er to herovre, Kasper. Prøv at juke dem. De er tre. Tre nordøst. De nader, pas på. Ja, de er alle sammen nordøst. Så en, der har en C4, så gik den ud. Ja. Er en, der kan få runing, Kasper eventuelt? Der er en, der kravler ind nu bag. Friendly, last operator standing. Der er nogen, der roterer, Kasper, tror jeg. Ja. Der er to ned i server lige nu. 15 seconds left. Jeg er på vej ind af endnu. Fuck mig. 10 seconds left. 5 seconds remaining. Ej, det er min Kasper, jeg svarer en mere all der. All friendlies have been neutralized. Jeg skiftede våben, da der var en, der kom. Det var ikke så rart. Frederik, det der du lavede, ikke? Da du slår hullet jo, så kan hun jo se dig. Så er du halvdelen af din krop er jo... Nej, men det er også bare, altså lad være med at stå og lave huller, du har et kæmpe hul i siden af dig at kigge igennem.
Bare give mig mirror, du skal bare stå og vente. Du skal bare vente. Skal jeg tage en castle i stedet for? Ja, så slipper for du for at spille Ella, hvis det er. Altså, for min skyld må du gerne. Nu tager vi en med Lucy. Hvor vil du sætte den, Kasper? Hvor vil du sætte den? Min shotgun? Jeg har også shotgun, Kasper. Det er mere, hvor du sætter din castle. Jeg forstår ikke, hvad du... Hvor du vil sætte castles? Nå. Ja, han sætter vel forhåbentlig en her. Ligesom jeg plejer. Okay. Ligesom jeg vil gøre med at... Jeg skal op og tage hatches, mand. Okay. Det er fordi, når jeg skal begynde at sætte op hernede, så glemmer jeg det. Down to 10 seconds. Jamen det er deployed. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Vi lukker ud til... Jeg ved ikke om Twisten får den der, men det må vi håbe, den ikke gør. Hvad havde de før? Der er nogen, der rappeller ned. De er på taget, tror jeg. Også nogen herovre ved... ATM, Nicholas. Er der nogen ATM? Har taget kameraet? Ja, nej, jeg tager kameraet, jeg kører nu. Thank you, Detroit. Jeg tager ikke raskameraet. Ja. Det er jo også den sydlige del af lobbyen, lige der bliver dronet. Der vinduer der. Ja. Jeg har downet en åben. Hvor er en op af mainstairs, Nicholas? Så er en sledge ja, er vinduerne, ude i skylight. Ved elevatoren endnu. Jeg kan høre en. Omkring open area. Ja, de er open og skylight og sådan noget. De er Mavericker. Ja, hvis du går skylight, Nicholas, så har du nogen. En oppe. Mindst en oppe. For mig, server. Fetch. Fetch er så open. Fetch er open. Har jeg small camera. Der er en lobby. Hatch. Der er slet ikke. Der er slet ikke med 50 OP derude. Main. Der er ikke under mig. Sledge stå. Bummen ligger heroppe. To. Okay. Super, jeg bare laver bare den alarm. Op 4, last operator standing. Sledge er den sidste spændende. Ja, lige under mig. Fuck mig. Åben. Bare gennem der Kasper, hvis der. Time expires in 10 seconds. Jeg hopper ned her. 5 seconds to go. Jeg kan se i gennem vingen, at du bare står og kigger ham i hovedet, inden du skyder ham. Hello, motherfucker! Jeg skulle have ventet og så døde til, at han lige præcis når flik på mig. JT. Bedre idé. I ovenpå eller til os? Ovenpå. Ja, det gør jeg. Her tager jeg jakker. Og vil du gerne have ham?
Hopkin? Og Rooney. Hvor mig? Jeg kører en Vami. Vami. Nå, bolden, må jeg så godt sætte væk op, eller hvad? Ej, så er de der væk, der skal tages på sejt. Er vinduerne lukket? 10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. This will slow them down. Benji is set. Bomb located by Op 4. Ready. Let's go in the mural. Let's go to the fight. Pas på, at du bliver skudt fra vest af. Det er ikke taget garagekamera i morgen. Det lyder som slot room, Philip. Det er det også. Jeg bliver tracket af Jackal lige nu. Rip dig, mand. Du er ude i Skylight nu. Ja, han er ude i Skylight. Fik ind i serverdagen lige nu. Hej. Fik en eller anden. Det var Jackal. Jeg tror, at vi kan finde det eller lege en. Jeg kan se det. Du er sådan cool. Mig så en top Skylight, Philip. Sådan op på vinduer med det også. Ja. I will watch over us. Magnet ready. Det er sådan, der står en på taget her. Jeg er ikke sikker. Det er med testen. Det gør jeg heller ikke, Mitch. Så man kan sætte flatter. Okay, der er en på vej i køkkenet lige nu. En Sofia. Hun går open, mod open area. Ja, jeg er blevet droner. Adding some protection from grenades. Maggots ready, let them come. Ude foran her ved Skylight. En 3. Fuck. Så tager kameraet lidt. Ja. Hvordan ved hun, jeg er der, mand? Tak. Jeg har lobbycam. Der er en med i åben. Ude foran Janitor der. One op 4 remaining. Ej, der er en god granat. Ude foran Janitor der. Op 4 eliminated. Mission successful. Hvordan står du ind, Kasper? Hvad står du her? Når du er ved at dø, børn. Ah, nej, I'm safe. I'm skadet. Ja, totalt safe. Du bliver da også grådig, Philip. Ej, jeg vil sige, jeg synes, jeg holdt en, holdt en meget pæn vinkel, men hun... Jeg ved ikke, hvordan fanden hun har hørt mig. Nå, men jeg kan jo se, du går fremad. Og jo. Jeg har hørt den der... Hvor til står den der sikkerhedsscene der? Nej, ikke det. Det var slet ikke det. Nej, det kan godt være, hun har hørt det sound cue. Switch, Frederik. Og du siger, du har svært ved at kontrollere, du har svært ved at kontrollere recoilen på Hibana. Og så vil du spille Twitch. Fuck. Jeg skulle have spillet Fermite. Beklager, drenge, det er min fejl. Ja, vi har i kamin om at springe en hats. Du har mig med, Kasper. Nej, I er så dumme alle sammen. We need to locate a bomb. Har I lige et skimt på lige nu? Du får ikke røv, Frederik. Jeg siger bare, det jeg undrer mig over, at du siger, at du har svært ved at skrive recoilen på Ibarna. Så tager du Twitch, der har det svære våben at kontrollere. Ja, altid, Frederik. Det ved du godt. Jeg kan bare ikke se logikken i det. Ja, nedenunder. Be advised, your drone has located a bomb. Nej, nej. Det siger heller ikke, du kan. Det er bare en undren. Mine... Men det er igen det der med, man må ikke undre sig i det her. Men ja, så bliver jeg så pisse pifferne af alle sammen. 10 seconds to insertion. Fucking pifernærmede møgkællinger, mand. Jeg synes, du gør det godt, Frederik.
Ja. Pisse pige fornærmet møgkællinger. Pisse pige fornærmet møgkællinger, mand. Helt bundet. De har ikke taget hatches indtil videre. Så hvis vi er hurtige, der er Ella oppe og tager hatch nu, så skal det hedder med, at vi går tæt. Så er den længst over i hjørnet. Åh, det er lige hatches. Philip står her, sidder bagved. Der er en ovenpå. Okay. Hun vidste også så, hvor jeg var. Hun sidder der stadigvæk. Ja, jeg kommer jo ikke. Fuck, hun løber kitchen. Hun er kitchen. Der kommer også en top. Kasper. Læg alder. Ja, ned og hjælp Kasper. Ned og hjælp Kasper. Du skal løbe. Han sidder inde i hjørnet. Han løber ned med en. Jeg sprang en hat sådan her. Det er nede med Lucy. Okay, ja. Gå på det andet ring. Big mirror åben. Går mod blue. Jeg har sat en drone, hvis du kan holde main stairs. Ødelægger lige hat. Lige om lidt. Det gør jeg. I kan åbne den væg der. Behøver du bruge en granat på det? Hvad fanden har jeg droner? Jeg tjekker garage lige nu, drenge. Prøv at pushe ind der, så vi pusher lidt flere sider. Pis. Så bare rotere kameraet. Sig, når I er klar til at push ind. Nej, jeg har ikke flere. Jeg bliver kastet til 4. Jeg er i hvert fald klar til det. Er du klar, Nikolas, på din side nu? Jeg er klar, ja. Der sidder en vault, der er, og mirroret er åben, Nikolas, herom. Hold da. Ja. Er I klar deromme, drenge? Yes, altså jeg går efter at plante. Ja, Nikolas er op. Er du klar, Nikolas? Ja, Nikolas er op. Nu. Ja. Jeg planter. Vault, begge to vault. Begin. Op 4, last stop standing. Defuser is online and active. Han er oppe, dreng. Open hatch. Open hatch. Han pinger ham bare. Kigger ned over dig, Nikolas. Der går der. Rolig nu bolden. Han kommer ned main stairs. Nice. Bolden, han bliver tagget og alt muligt. Du behøver ikke sige alt, hvad han gør. Ja, men det er bare, altså det er også mere for at sige, du kan ikke sige, og så går han til højre og til venstre, og han er hatch, og han kigger ned på Nikolas, det er sådan, han er åben, han kigger ned på hatch. Shhh. Shhh, godt. Så er han bare gemt mig igen. Men det kan også noget. Ikke der. Ja. Fuck Kasper, hende der Ella der, ikke? Ja. Så jeg holder mit aim lige på, hvor hun er. Hun rejser bare op og bare one-tappede mig i skallen. Altså. Ja. Men hvad er det for noget? Det var godt. Er hendes våben blevet godt igen? Men stadig ikke OP som den gang hun blev lanceret. Åh, fuld elite skin. Jeg er 3, mand. Ja. Ja, så. Det var eddermame bare en laser. Sauna eller. 51 skud in the recoil. Pew pew pew. Skal det server? Ja, indtil videre står der ikke et skjold. Ellers kan du gøre os mulighed for at de har Valkyrie. De har mute. De har bandit. Your drone has found a bomb. De lukker hatchen oppe. Fuck. De har mute. Der er elevator hatchen nu. Nej, altså de har ikke sat noget hernede for ikke indtil videre hernede. Men de har mute. Du skal bare være opmærksom på, at jæger. Insertion in 5 seconds. Nå. Skal vi åbne kassen? Ja, der er en opkasse. Ja, der. Uden af jer. Nej. Nope. Kan ikke se nogen i åben. Ja. Heller ikke kitchen.
Jeg kommer ind. Kigger kitchen. Prøv at nå åbne hen i Ja. Jeg tror der kommer nogen, Kasper. Over mod kitchen siden af. Nu sidder jeg og kigger kitchen lige nu. Nej, jeg synes bare, jeg hørte noget før. Over i det lille rum derovre. Din drone er levende igen. Det er dig. Udenbart er der ikke nogen ovenpå. Jeg skal have min drone ned i garage. Okay, så. Jeg går efter at komme ned i blå. Jamen, jeg går op og sidder og hatch. Den væg der igen. Skal jeg have diffuseren? Ja. You must recover the diffuser. The diffuser has been recovered. Skal jeg prøve at push garagen igen, eller hvad vil I have? Jeg har bare ikke noget drone, så jeg kan ikke se noget. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. Doctor. Jeg er mute bag mirror. Yes, jeg åbner. Der er ikke noget mirror. Jeg har bare et hul her. Skal jeg gå efter planten? Altså, jeg kan holde rotationen her på ping 4. Det er det eneste, jeg kan holde, hvis de løber ind i hvert fald. Plant nu. Halvvejs. Diffuser is online and active. Four last operators standing. Loading new mag. Nej. Nicholas, hvis du går. Oh, shit. Godt, Nicholas. Nice. Godt. Jeg er ved at killsteal for en eller anden. Nej, hov, hvad? Hvad sker der her? Ja. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg skal ikke have den bane her. Jamen, Frederik, hvor skal du hen? Kan du ikke tage et spand derovre, hvad? Åh, oh, Frederik. Gåsebryst. Jeg kører 1-1-1-1. Jeg vil gerne have en frisnapper. Ja. Nej. Det hjælper sgu da på KD'en, det der. Du spillede for objektivet. Du var support. Jod.